Godmorgen alle sammen, og velkommen til. I dag, der skal jeg filme en dag i min hverdag. Det bliver rigtig cool, så jeg håber, I vil med. Følge med. Nu skal jeg ud og spille noget bold sammen med Frederik Rosenlund. Så er jeg kommet hjem fra fodbold sammen med Frederik. Det var fedt nok. Vi har fået optaget lidt, som jeg kan sætte den her i videoen. Det kommer faktisk ind nu. Ja, det var rigtig hyggeligt, og lige nu, der ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal lave. Jeg tror bare, jeg vil slappe af, eller sådan noget. Hvad er klokken? Klokken den 2:30, og ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Slap af. Så kom jeg sgu lige udenfor. Jeg skal lige over og hente noget dressing. Noget lækker dressing til vores aftensmad, så det bliver da lækkert nok. Yes. Så fandt vi den endelig. Fuck for det fedt. Yes, ladies and gentlemen, det var alt for i dag. Så vil jeg sige tak fordi I gad se med. Husk at like videoen. For det skal jeg bare. Og så subscribe. Fordi jeg er sej.